Det ser meget lovende ud med den her vaccine, vi får. Den første vaccine, som bliver godkendt. Det er en meget overbevisende dokumentation for effekt. Også at man ser effekten indtræde ret hurtigt. Jamen altså, i det øjeblik, vaccinen rammer dansk jord, så begynder vi selvfølgelig at vaccinere. Vi kan ikke tillade nogen form for ventetid. Og hvornår er det med forresten? Det ved vi ikke præcist endnu. Tingene flytter sig. Jeg vil ikke sige fra time til time, men fra dag til dag. Og under alle omstændigheder er det jo fantastisk gode nyheder, at alt lige nu tyder på, at vi har vaccineret den første dansker i indeværende år, altså i 2020. Jeg måtte skrive til alle kommuneformænd og bede dem om at samle lister over villige læger, der var klar. Og det har været en kæmpe fornøjelse at se, at både mine lokale formænd og alle medlemmer bakker utrolig flot op om det her, på trods af, at vilkårene, reglerne, instrukserne, samtykkerne og det hele ikke er på plads endnu. Og ydermere risikerer man at skulle stå klar på en helligdag eller en weekend. Men de gør det. Glædelige nyheder. Der er en vaccine mod covid-19 på vej. Puha, der er sket meget siden jeg uploadede min første video omkring covid-19 tilbage i april måned. Det kan være svært at lave et videoprojekt om et emne, der udvikler sig hele tiden. Det her år har været langt og udfordrende for mange af os. I januar var Australien hærget skovbrande, og for en stund så det ud til, at USA og Iran ville ryge totterne på hinanden og potentielt starte en omfattende krig. Det var ovenikøbet før coronavirusen viste sit grimme ansigt og eksploderede rundt om på vores planet. Det her år det ødelagde liv, jobs, koncerter, sociale liv og fornuft. Vi så ovenikøbet mindst 3 nye arter af morvipse i 2020, som taget ud af en tegneserie eller en dårlig science fiction film. Jeg håber, at 2021 bliver et bedre år end det, vi lige har været igennem. Men det er vigtigt at huske på, at corona holder ikke fri hverken i julen eller til nytår. Så det er vigtigt, at vi stadig passer på hinanden og viser hensyn. Jeg sagde det tilbage i april måned, men det gælder stadig i dag. Vask hænder og hold afstand. Husk også dit mundbind. Det er ikke en mirakelkur i sig selv, men mundbind skal supplere de andre råd fra Sundhedsstyrelsen. Husk bare generelt at vise samfundssind. Det kan redde liv. Dog ser det lige nu ud til, at 2021 bliver et bedre år, fordi vaccinen den er på vej. Og den er ovenikøbet tæt på. Der er ikke nogen, der vil give et præcist tidspunkt, men den er lige rundt om hjørnet. Faktisk er vaccinen så tæt på, at Sundhedsstyrelsens overskrift på hjemmesiden er: de første coronavacciner er på vej. Men det skal tilsyneladende ikke tages helt bogstaveligt, da der i det her øjeblik ikke er nogen lastbiler med vacciner på vej til Danmark. Det siger Sundhedsstyrelsen til TV2. Mette Frederiksen mener dog, at de første danskere kan blive vaccineret allerede inden den 27. december. Så ifølge vores statsminister, så er vaccinen så sandelig lige rundt om hjørnet. Søren Brostrøm, direktør for Sundhedsstyrelsen, fortæller dog, at der ikke er vacciner nok til alle. I hvert fald ikke i første omgang, så der skal prioriteres. De første i køen til den nye vaccine bliver efter al forventning sårbare mennesker og personale, der arbejder med dem, som f.eks. social- og sundhedsassistenter, sygeplejersker og læger. Doserne skal dække både det første og andet stik med vaccinen med et bestemt antal dages mellemrum. Vaccinen skal nemlig gives over 2 omgange. I løbet af 2021 vil vi få adgang til flere vacciner, og grupperne, der vil modtage dem, vil i takt blive udvidet. Men det er noget, der er svært at sætte nogen præcis dato på, endnu i hvert fald. De allerførste danskere, der modtager den nye vaccine, bliver plejehjemsbeboere. Det drejer sig om ca. 40.000 danskere, der bor på plejehjem. Det bliver de praktiserende lægers opgave at stå for, oplyser PLO i en pressemeddelelse. Efterhånden som de første danskere bliver vaccineret, skal vaccineindsatsen opskalere efter planen. Det forventes, at der i første bølge vil ankomme 615 kasser med 195 antal multidosis hætteglas, der hver indeholder 5 vaccinedoser. Det vil sige 599.625 doser i alt, hvilket svarer til knap 300.000 danskere, da de skal have 2 doser hver. Vaccinen fordeles ligeligt og på samme tid mellem regionerne efter befolkningstal. Grønland og Færøerne får også deres andel. Hvad er det egentlig Danmark venter på? Hvorfor vaccinerer vi ikke allerede nu? Svaret er, at vi venter på, at EU godkender vaccinen. Ifølge EU's formand Ursula von der Leyen, jeg håber jeg udtaler hendes navn rigtigt, vil alle EU-lande begynde at vaccinere den 27. december, hvis den altså bliver godkendt af EMA. Ursula ønsker, at hele EU begynder at vaccinere samme dag, men statsminister Mette Frederiksen har udtalt, at Danmark ikke vil vente, hvis vi får adgang til vaccinerne tidligere end den 27. december. Som sagt, så er det landets plejehjemsbeboere, der bliver vaccineret først. Regeringen forventer derefter, at et sted mellem 200.000 og 250.000 danskere vil være vaccineret i løbet af de første 2 måneder. Den danske plan lyder nogenlunde sådan her.
I første fase, fase 1A, vil 3 specifikke grupper blive prioriteret. Sundheds- og plejepersonale samt udvalgt personale i socialsektoren med tæt borger- eller patientkontakt. Personer i øget risiko, som har sygdomme og tilstande, som øger risikoen for alvorligt forløb ved covid-19. Personer i øvrige samfundskritiske funktioner. De første vacciner skal gives på landets hospitaler, på plejecentre, for særlige vaccinationscentre og mobile enheder, der kan rykke ud i landet. Det er fordi, at Søren Brostrøm har pålagt særlige krav til håndtering af vaccinerne. Hvis du er interesseret i de her krav, så har jeg et link i min videobeskrivelse, du kan tjekke ud. Fra ideen til en vaccine opstår, til det første stik kan gives med en godkendt vaccine, er der en lang række ting, der skal afprøves. Der er forskellige faser i udviklingen af en vaccine, som forskere og virksomheder skal igennem, før vaccinen eventuelt kan godkendes. Forskere skal først udvikle vaccinekandidater, som derefter skal afprøves i forsøg. Jo mere sikker man bliver på vaccinens effekt og bivirkninger, jo flere mennesker afprøves vaccinerne på. Fase 3-forsøgene med coronavacciner er meget store og involverer 10.000 af forsøgspersoner verden over. Du kan lære mere om de forskellige faser i kliniske forsøg i min videobeskrivelse. Verdenssamfundet har sat alt ind for at udvikle vacciner, der kan bruges i indsatsen mod covid-19, sammen med de generelle smitteforebyggende råd om f.eks. afstand og håndhygiejne. Normalt tager det op til 10 år at udvikle ny medicin. Covid-19-vaccinerne udvikles på rekordtid, men først når der er tilstrækkelig dokumentation for effekt og sikkerhed, kan vaccinerne godkendes til brug. Vaccineudvikling er en kompleks og langvarig proces, der normalt kan tage op til 10 år. Men på grund af covid-19's voldsomme påvirkning af verdenssamfundet, har forskere over hele verden, vaccineproducenter og regeringer sat alle sejl til i en indsats uden fortilfælde for at udvikle en vaccine mod covid-19 på rekordtid. Vaccinerne bliver dog kun godkendt, hvis der er solid videnskabelig dokumentation for forsøg med 10.000 af frivillige forsøgspersoner, der viser, at vaccinerne virker og de er sikre at bruge. Så jeg formoder, at der alligevel gemmer sig en lille solstrålehistorie midt i alt det her coronakaos. Når noget truer verdenssamfundet, står vi sammen og kæmper tilbage. Vaccinen er på trapperne lige om lidt, og det er sket på rekordtid. Det kan jeg kun tage hatten af for. Det er skønt at se verdens videnskabsfolk holde sammen og i fællesskab løse et globalt problem. Som sagt, jeg tror 2021 bliver et bedre år, og vi går lysere tider i møde. Heldigvis. Jeg afbryder lige udsendelsen med en lille opdatering. Da jeg skrev manuskriptet til den her video, havde EU endnu ikke godkendt vaccinen, men det har de altså nu. Der sker udvikling hele tiden, hvilket gør det til et svært emne at lave video om, som sagt. Så vaccinen er nu endnu tættere på end før. Tilbage til mig selv. Men hvordan virker en vaccine egentlig? Jeg har taget kontakt til Sundhedsstyrelsen og fået deres accept til at vise et klip i min video om emnet. Den kommer her. I 2021 vil mange danskere blive tilbudt en vaccination mod covid-19. Vaccinerne kommer ikke til at løse alle vores udfordringer med et snuptag, men det er et vigtigt skridt på vejen til en mere normal hverdag. Og her kan du blive klogere på, hvordan en vaccine egentlig virker. Når noget fremmed, for eksempel en virus, kommer ind i kroppen, undersøger immunsystemet, om det er farligt. Hvis immunsystemet mener, at det fremmede er farligt, går det i beredskab og forbereder sig på at bekæmpe virusen. Immunsystemet laver forsvarsceller, som kan slå virus ihjel, og hukommelsesceller, som husker det fremmede. Det er smart, for hvis virusen på et senere tidspunkt kommer ind i din krop igen, kan hukommelsescellerne huske, hvordan de skal bekæmpe den, og så kan de lynhurtigt slå den ihjel, inden den når at sprede sig i kroppen og gøre dig syg. Med vacciner snyder vi kroppen og fortæller den, hvordan virus ser ud, uden at man behøver at blive syg. Det gør vi ved at sende en lille del af virusen eller en kunstigt fremstillet udgave ind i kroppen, som man ikke bliver syg af, men som immunsystemet reagerer på. Nogle gange skal man vaccineres flere gange, før man bliver immun. For eksempel skal man vaccineres for influenza hvert år. Andre vacciner holder længere, for eksempel stivkrampe, som du kun skal have hvert 10. år. Hvor længe en kommende vaccine mod covid-19 holder, ved vi endnu ikke. Men en vaccine vil kun blive godkendt, hvis den har vist, at den har en effekt. Når du er vaccineret, er du beskyttet mod et alvorligt sygdomsforløb, og du er samtidig med til at mindske smittespredningen i samfundet. Læs mere om vacciner på sst.dk/covid-vaccination.
Vi lever i en tid, hvor en voksende skepsis over for videnskab pibler ud mange steder. Vi ser det med anti-vax-bevægelsen, flat earthers, 9/11 truthers og andre skøre konspirationsteorier. En ny vaccine er på vej, og der er allerede desværre hundredvis, hvis ikke tusindvis, af danskere, der har fundet sølvpapirshatten frem og taget den på. Det er på trods af, at vi stadig har en coronapandemi kørende. Det har varet det meste af 2020, og i denne søde juletid er smittetallet på sit højeste. Samfundet er delvis lukket ned igen. De fleste har lært i foråret, at det desværre er nødvendigt. Jeg fandt et opslag på Facebook, skrevet af den velkendte skeptiker Morten Elsø. Der er link i min videobeskrivelse. Morten debunker flere forskellige konspirationsteorier vedrørende de nye vacciner, der er på vej. Jeg vil gerne kigge på 2 af dem. Den første handler om, at den nye vaccine er en ny type vaccine, en RNA-vaccine. RNA er en del af vores DNA, og det er her konspirationsteorien bliver født, at vaccinen den ændrer ved vores DNA. Sandheden er, at nej, den nye vaccine ændrer ikke ved din DNA. En RNA-vaccine fungerer ved at give cellens proteinfabrikker en besked, der ligner de beskeder, som kommer fra cellekernen, om at producere et protein, som træner immunsystemet i at genkende coronavirus. Det RNA, som vaccinen indeholder, kommer altså slet ikke i kontakt med vores arvemateriale, altså DNA, der befinder sig indkapslet og beskyttet i cellekernen, separat fra alt andet i cellen. Selv hvis RNA'et fra vaccinen fik adgang til cellekernen, ville det ikke kunne ændre på vores DNA. Et scenarie, jeg ellers godt kan forstå, at folk bliver skræmt af at høre om. Den næste konspirationsteori er intet mindre, end at du kan dø af den nye vaccine. Det er en konspirationsteori, der appellerer direkte til folks frygt. Under vaccineforsøgene er 6 personer døde. Det har fået nogle individer til at antage, at vaccinen altså kan slå dig ihjel. Og det er helt forkert. For det første viste det sig, at 4 ud af de 6 personer var i placebo-gruppen. De havde altså blot fået en saltvandsindsprøjtning. Men betyder det så, at saltvandsindsprøjtninger er farlige, eller at vaccinen den ydede 50% beskyttelse mod død i den tid, studiet stod på? Nej. For studiet havde knap 44.000 deltagere, og følger man en hver anden gruppe af samme størrelse over samme tid, vil nogle af dem ligeledes dø. Og da dødsraten i studiet ikke var højere end for befolkningen generelt, er der ingen grund til at tro, at dødsfaldene har noget med vaccine eller placebo at gøre. Det var de 2 konspirationsteorier, jeg gerne vil tale om i den her video. Til sidst har jeg blot en lille kommentar. At man bekymrer sig om et lægemiddel udviklet på så kort tid er et udtryk for sund skepsis. Jeg anbefaler ikke, at man forholder sig ukritisk til myndigheder og medicinalindustri. Jeg anbefaler, at man også forholder sig kritisk til modstanden. Heldigvis har det vist sig, at den hurtige udvikling af vaccinen ikke skyldes forhastede forsøg. Det er i stedet et produkt af ny teknologi og flere midler, der blandt andet har gjort det muligt at gøre de ting, man typisk gør efter hinanden på samme tid. Panik bør aldrig påvirke procedurer, især ikke når det drejer sig om godkendelse af medicin til millioner af mennesker. Jeg vil gerne runde det her segment af med at sige, at jeg har den dybeste respekt for alle, der arbejder i sundhedssektoren, pædagoger og andre, som tager hånd om de svageste i samfundet, især i de her coronatider. Mindre respekt har jeg for de såkaldte frihedskæmpere, der render rundt med sølvpapirshatte og deler misinformation baseret på luft i maven og mistro til nationalstaterne. Ha' altid et åbent sind, men ikke så åbent, at hjernen den falder ud. Under kriser og katastrofer deles mange forskellige informationer på de sociale medier. De fleste opslag er helt okay, men nogle er forkerte og kan måske endda forværre situationen. Det bedste du kan gøre er at hjælpe til med, at debatten foregår på et oplyst grundlag og med respekt for synspunkter, du ikke deler. Der er rigtig meget information om coronavacciner på sociale medier, og folk har forskellige holdninger. Vi har alle uanset holdning en interesse i, at den debat om vacciner, som vi har med hinanden, foregår på et informeret og oplyst grundlag. Du er selv ansvarlig for den information, du deler med andre. Når du deler et opslag eller laver et indlæg, så spørg dig selv. Hjælper dit indlæg med f.eks. at skabe overblik eller udtrykke medfølelse, eller forvirre det? Du kan være med til at give andre et bedre overblik over eksempelvis en større oversvømmelse eller væltede træer efter en storm, hvis du deler billeder eller tekster og angiver, hvor billedet er taget henne. Vær dog meget opmærksom på at kun at dele information og billeder, der ikke skader andre eller myndighedernes arbejde. Brug også gerne hashtags. Hvis dit opslag kan være nyttigt for f.eks. at give andre overblik over situationen, så benyt de hashtags, som er oplagte eller som andre bruger. På den måde vil indlæg på sociale medier blive lettere for andre at finde. Undgå på den anden side at støje ved at bruge hashtags til opslag, som ikke er relevante for emnet. Del også billeder med omtanke. Er folk kommet til skade omkring dig, så lad være med at tage billeder af dem. På den måde skåner du eventuelt pårørende for at opdage til skadekommende slægtninge på sociale medier. Undlad i det hele taget at tage og dele billeder af folk, som kan genkendes uden deres samtykke. Sidst, men absolut ikke mindst, så vær kildekritisk og bekæmp rygter. Del kun bekræftet info. Kommer informationen fra et troværdigt sted? Er der andre, som uafhængigt siger det samme? Er der en myndighed bag informationen?
Ser du noget på sociale medier, som ikke er sandt, så stil gerne kritiske spørgsmål, men lad være med at videreformidle det. På den måde gør det nemmere at skelne brugbar information fra rygter. Med det sagt, så vil jeg blive glad, hvis du vil dele den her video på dine egne sociale medier. Tak. Hvis du sidder og brænder ind med nogle spørgsmål omkring covid-19, så vil jeg endnu en gang henvise til Facebook-gruppen Spørg en læge om coronavirus. Her sidder der adskillige læger og bruger deres fritid på at besvare spørgsmål om coronavirus fra helt almindelige borgere. Den kan varmt anbefales, og der er link i min videobeskrivelse. Vask dine hænder. Hold afstand. Brug mundbind. Og hold dig og dine sunde og raske. Tak fordi du så med. Tænk kritisk.